Vi har vundet, fordi jeg har pindene. Jamen, så det er også bare irriterende. Han har det der svær. Ja. Han er god, ham der vi har på holdet. Du vandt. Det er jo ikke mig, der spillede. Rifle, den er bare mega god. Bruger du på sugegangen lige nu? Du ved godt, jeg har også en shotgun. Jeg ved det. Jeg synes, du er god med en shotgun. Men lige nu bruger du på sugegangen. Hvad er det så? Nej! Og videoen, den ender snart. Ja. Og 2 minutter og 4 sekunder, det er den eneste, den kan. No. Tror jeg. Jo, det er for i dag. Nej, det var ikke. Ej, okay. Nå, det var så det for i dag. Så slukker vi. Boing. Nice. Headshot snipe. Nice, you got a headshot. Julius, skal du lige se noget, man kan? Ja. Okay. Så jeg vil lige Kigger have lige. en på. Jeg kigger. lige. Jeg kigger for meget, jeg kan. Bium. Og så er der også en. Er der en glitch i Rivals? Jo, der er nogen. Der er også koder. Men lige værd. Nej. Ja. Det kan du tage, eller vil du godt det? Jeg skal lige prøve at se, om det her det er en glitch, man kan gøre. Hvad gør du? Den næste runde prøv at tage shotgun. Prøv at tage shotgun den her runde. Hvad for en skal jeg mest upgrade? Er boss eller Frank? El Primo. Nej, boss. Nej. Fint. Opgrader El Primo. Ja. Wilhelm Primo. No, du døde. Så tager vi også lige boss lidt. Når vi er færdige med alt det her, så slutter det. Når vi er færdige med det her, så slutter det hele. Mm-hmm. Hvor vil du ikke sætte et hjerte ved? Skal du lige hilde mig, Julius? Jeg sidder bare lige og spiller lidt Brawl Stars. Det kan jeg ikke lige se. Det kan... Lad være med at kigge på mig. Lad være med at kigge på mig. Lad være med at kigge på mig. Det er ikke sjovt. Jo, det er. Jeg får Du ved kvalme godt, af det. du ved godt, du er på kamera lige nu. Jeg får kvalme af at du filmer mig. Du ved godt, de så lige i dit hoved. Nå, du ved godt, du kan selv se den her video inde på YouTube. Ja. Ja, jeg trækker mere. Det var alt for dagens video. Hej.